Okay, så hvis oh my god, jeg har higget nu. Det havde jeg også i skolen. Det var helt stille. I 7 minutter, så begyndte jeg bare at higge fucking meget, og det var så akavet, seriøst. Men jeg hoster også sygt meget, men som sagt, damn. Jeg kan ikke putte længere, så irriterende. But I have to. Men ja, jeg er på vej. Hun er, I don't know, like, i hvert fald hele vejen derop, og så længere. Ja. Wow. Men ja. Hvorfor? Hik igen. Men ja. Oh my god. Wow. Men som sagt, vi går på meet her klokken, I don't know, men når jeg kommer hjem, sådan noget, damn, 3:15 eller sådan noget, der er vi på meet. Og husk klokken 6, oh my god, ikke igen. Klokken 6, der uploader jeg et billede. Wow. Jeg vil gerne uploade et billede af, ja, hvad koden er til mit. Og så kommer jeg bare med. Yeah. Og jeg tænker, jeg vil lave, oh my god. Jeg tænker, at vi laver sådan noget, hvor vi svarer på spørgsmål, sådan en Q&A. Men live, you know. Så ja, bro. Jeg er glad. Men ja, jeg er snart hjemme, så jeg pauser lige, når jeg kommer lidt længere hen. For jeg har kun 30 sekunder, så når jeg kommer derop. Så bye bye. Okay, hvad var det der? Hvad var det der? Bye bye. Okay, ignorer det. Okay, jeg kommer lidt længere hen. Så, oh my god. Wow. Jeg begynder snart at komme til på. Der står lige okay lang tid til at hjemme, så ja, men jeg bliver nødt til at sige hej her. Jeg skal nok poste nogle billeder fra meet og alt det der, eller nogle videoer, I don't know. Men vi ses måske klokken 6.